Programmet er sponsoreret af Kult. Eller, ja, sådan cirka. Nej, vi kan bare godt lide det. Okay, hej alle børn. Småbørn derude. Nu vil vi lære jer, hvordan man spiller kult. Spiller mønt? Ja, kult, mønt er lige meget. Det smager godt. Okay, vi begynder. Okay, det er min ven Miklas. Er du klar? Ja. Det er Miklas versus Markus. Ja, mand. Nej. Okay. Det kommer til at blive epic. Fail! Han snittede min finger. Nej. Man får ikke om at skyde det. Jeg kan se, at Miklas er godt i gang. Han tager Han tager den med storm. Så skal jeg skyde dig. Dammit! gå efter hovedet. Fail! Hvor fanden? Hey! Har du den? Den rører under! Jeg rykker mig ikke. Sådan der. Midlertidige problemer. Sponsoreret af Kult. Og nu er problemet over. Vi er klar igen. Seriøst, kan I overhovedet Okay, ikke nu ramme? får vi 2 forsøg. Nej, Bare vent på, det kommer til at gøre næs. det var mig igen. Smil til kameraet! Luk lige døren. Hvorfor? For helvede. Du gjorde det heller ikke ordentligt, gjorde du? Yeah. Au. Hey, nu vil jeg prøve! Okay. Christian versus Miklas. Så prøver vi. Færdig. Hvad for en er det, jeg er? Ja, den her siger vi. Nej, vi vender lige om. Jeg skal lige prøve. Okay. Hvordan fanden er det, man gør det her? Okay, Christian, du skal sætte dig derovre. Og så gør du sådan her. Okay, så jeg skal gøre sådan her. Du skal jo ligesom tage med Gå tommelen. nu væk. Jeg skal- Nå, sådan her. Ja, sådan. Ja, okay. Girl power. Ja. Jeg vil ikke. Åh, det er mig. Hvor er det dumt. Nej, det er mig. Optager du ikke hans skulder egentlig kun? Nej. Jeg har en fin skulder, jeg ved det godt. Fail! Smil til kameraet, big fat fail. Ja. Yes, du. Nederen. Hey, ned med den arm. Ned med den, Christian. Ellers så får du ikke kul. Helt ned. Helt ned. Glæsk mig. Ja, hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Få nu. Det var den her den anden på. Ej, kom nu. Er det Åh mig? nej! Nederen, ikke igen. Vi siger den lidt. Nej, men jeg skal den, der vente får nok. den og sidste. ved. Nej, det mener jeg. Jeg gjorde det Ja, ikke. vi tager den om. Nej. Vi tager den om. Det er gay. Den er ikke skæv. Færdig. Nu må jeg spænde for Så er det mig. Den kunne mærkes. Og så... Og programmet er... Vi Nej, det er det ikke. Vent lige. Sponsoreret af Kult. Og Miklas, Christian og Markus. Hvad så der til